Værsgo. Kære kongres og kære Mette, forandring fryder, sådan lyder et gammelt udtryk. Og det kan jo være svært at tro på i de her tider, hvor forandringens politiske orkan hærger Danmark. Jeg tør snart ikke åbne min morgenavis af frygt for, hvilke uhyrligheder den nye regering nu har fundet på. Problemerne bliver tilsyneladende ryddet af vejen med en magisk minister-delete-knap. Ingen fattige, tjek. Ingen miljøproblemer, tjek, tjek. Ingen mindsteløn, tjek, tjek, tjek. Jeg kalder det dagens duknakke. Fordi jeg som dansker føler mig mindre og mindre for hver gang jeg åbner min morgenavis. Men der er åbenbart nogen, der føler sig langt mindre end jeg. For mange vejer frygten for det ukendte og frygten for de fremmede meget tungt. På den anden side har vi jo også set en anden meget stærk tendens. Borgerne ved godt, at mennesker på flugt, mennesker flygter fra krig og kaos og ikke til kontanthjælp, halveret eller ej. Og de vil gerne give en hånd. Hjælpe så nogen som dem, for nu at bruge formandens billedsprog. Som Mette sagde, så er der også en hverdag, hvor vi skal vise den nødvendige realisme i vores humanisme og sikre, at mennesker får uddannelse, får godskrevet deres uddannelse og får den suppleret, så de kan komme i arbejde. Og at der ikke er nødvendige forhindringer, så de kan forsørge sig selv og få mest indflydelse på eget liv. Men der skal vi altså have en større hånd i kommunerne. For det er jo det, vi også gerne vil. Men det er det, der på kort sigt tapper ressourcerne, og som giver DF en platform, hvor de kan sætte mennesker med brug for hjælp op imod hinanden. Her skal Socialdemokratiet i Folketinget hjælpe os lokale. Det er også socialdemokrater, der skal gå forrest. Vi har pligt til at skabe tryghed og bringe vished om, at fornuftig forandring kan fryde. Vi skal vise, at vi kan finde fornuftige og gennemtænkte løsninger på det problem, Danmark og Europa og verden står med lige nu. I det arbejde må man aldrig være i tvivl om, at vi hylder mangfoldigheden, og at hjerterum er den eneste mulighed for os, uanset hvor andre partier står i det spørgsmål.